Velkommen til den 8. video og podcast om sangene fra Kristine A. Favns på nuværende tidspunkt seneste album. Og vi er jo, altså, der er 14 numre på albumet, så vi er faktisk halvvejs nu. Og den her sang, vi skal tale om i dag, eller som jeg skal fortælle om i dag, hedder Kavalergang. Og er en af de mere som lette, næsten sjove numre på albumet. Og det er nok en af de få sådan næsten komiske tekster, som jeg nogensinde har skrevet. Jeg kan næsten kun komme i tanke om en anden, og det er den, der hedder Antibussen, som faktisk ikke engang er udkommet på noget album. Og det er en sang, som er sådan lidt satirisk, tror jeg ikke, man kan måske kalde det, men det handler i hvert fald om en mand, der er ude på en date, hvor han skal mødes med en kvinde. Og det er jo en situation, jeg selv har prøvet, men lige den her situation har jeg nu ikke prøvet, vil jeg sige. Men jeg var på et tidspunkt ude i dating-junglen, og det lærte jeg meget af, og noget af det, jeg gør, når jeg starter på noget nyt, det er, at jeg bruger ret meget tid på at studere. Så jeg dykker lidt ned i forskellen på mænd og kvinders måde at kommunikere på, og nogle af de fejltagelser, mænd ofte gør, når de mødes med kvinder, fordi de simpelthen ikke forstår dem. Og ud fra, kan man sige, det studie, der opstod ud den her sang, eller den her tekst, om den her mand, som dog er nået, han er dog nået så langt, så han ved, at han har været nødt til ligesom at prøve at sætte sig ind i, hvad han er med at gøre. Problemet er, at han har ikke sådan rigtig fået det integreret i sit hoved, så han er stadig sådan på en måde afhængig af sine noter. Der er stadig en masse ting, han skal huske på. Og det hæmmer ham, og han går også sådan lidt i panik og ved faktisk overhovedet, hvad han egentlig skal sige. Han bliver lidt ligesom et rådyr i billygternes skær. Og den her kvinde, hun er tålmodig et stykke tid, så siger hun, ved du hvad, du er nok ikke helt klar til det her endnu. Du må nok hellere lige blive klar over, hvad du egentlig står for, hvis du skal nå længere med det her. Omkvædet er en gammel idé. Omkvædet har været færdig i mange år, både tekst og musik. Og jeg kan huske, at jeg tidligere har gjort et behjertet forsøg på at skrive nogle vers og gøre sangen færdig til det her omkvæd. Og det måtte jeg opgive dengang, og da jeg så fik den her idé til den her datinghistorie, gik det op for mig, at der ville det her omkvæd faktisk passe fint. Og man kan sige, at der er et kortere og lidt længere omkvæd. Midt i sangen, der kommer sådan et kor, et decideret korstykke i forlængelse af omkvædet, som er noget for os helt nyt. Vi har aldrig før lavet noget, som sådan var baseret på kor i virkeligheden. Og det er sådan helt, jeg ved ikke, måske lidt 60'er inspireret. Det er nummeret i det hele taget. Vi har endnu en gang lavet os inspireret ret meget af The Who, især guitarlyden på albumet er stærkt inspireret af The Who, i hvert fald i de senere år. Og det er hele spillestilen faktisk også.